Goddag, goddag. Lad mig tale lidt om socialister/marxister. Og det der ofte undrer mig, det er, eller altid har undret mig i en eller anden forstand, det er den der, hvordan skal jeg sige det, ambivalens, eller dobbelthed, dobbeltmoral, eller hvad vi skal kalde det, der er i de her marxistiske profeter, eller hvad vi skal kalde dem, guruers forestilling om dem selv, og så samtidig forestillingen om arbejderen, som den her, både som den her helt, du ved, den, som man ser i de her marxistiske plakater, hvor de står med bare overkrop og sveder og er smed, eller du ved, et eller andet, den dur der, ikke? Men den anonyme, det er sådan en, det er et ideal, eller hvad skal vi sige, ikke? Arbejderne er sådan en grå masse af mennesker, hvor individets evne til at tænke selvstændigt er elimineret. Men samtidig mener disse her guruer, at de skal være ophøjede individer, der skal fortælle alle andre, hvordan de skal leve deres liv. Altså, nu har jeg har ikke læst noget Karl Marx og nogle af alle de her, skal vi sige, banditter. Altså, det kan være, det kommer på et tidspunkt, når jeg orker det. Hvis det overhovedet er nødvendigt, ikke? Det er jo en stor gang sludder, når det kommer et stykke. Men der er vist flere citater, flere vendinger fra Das Kapital og andre steder, både Engels og Marx har skrevet, hvor de er decideret, altså hvor arbejderen bliver beskrevet som dum og hjernedød og uintelligent, og altså i den dur der, ikke? Så det er sådan en besynderlig mentalitet. Altså det må være den kognitive dissonans i disse menneskers verden er helt ude på overdrevet, ikke? At de har ikke blik til at leve efter de samme regler og være en del af den der såkaldte fantastiske grå masse af mennesker, som så bare skal arbejde, fysisk arbejde, ikke? Og så skal de her guruer så sidde og være kloge. Den dobbelttydighed, den har altid undret mig helt vildt. Er de mennesker bare syge, eller hvad? Og man ser det jo også, hvis du ser på det danske folketing. Altså de mennesker, som erklærer sig som marxister og røde i det hele taget, ikke? Men det er jo mennesker, der... Det er jo akademikere, og det er intellektuelle, og det er sådan, tidligere besættere, eller sådan noget, den dur det er, ikke? Det er mennesker, som aldrig har arbejdet. Der er måske nogle få, for hvem det lykkes at komme ind i tinget, ikke? Men det er jo ikke... Det er jo ikke de mennesker, som for hvem de har så travlt med at gøre sig til fortaler for, som de er en del af. De er en del af den mentalitet og den verden i det hele taget. Og derfor er det snigende tæt på, at man nødvendigvis må drage konklusionen, jamen, så er det jo fordi, de gerne vil udnytte dem. De vil udnytte, de vil gerne have, at der er en grå masse af dumme arbejdere, for at sige det lidt firkantet, ikke? Som kan
trækkes rundt og agiteres til, til hvad som helst. Altså, de er et middel mod et, et nyt mål, og det er at få magt til at, at kontrollere masserne. Og derved i sidste ende selv leve af, altså leve af andre folks penge, ikke? Og nogle gange så tænker jeg også lidt, det er, man undervurderer folks overlevelses, overlevelseslyst, evne, hvad hedder det? Altså, man er sådan, dem der er i Folketinget og sådan noget, de gør det, fordi de har en, det er et, de har en højere så moralsk mål, og de offrer sig for landet, eller sådan i den dur der. Gugger de fucking ej. Mange intellektuelle og den slags der, det er nogen, der for enhver pris, uanset hvor mange mennesker, der skal dø, er der sagt, ikke? Vil undgå at skulle lave, hvad skal vi sige, det som arbejderne laver. Og de bruger bare så arbejdere som springbræt for selv at skulle slippe for at arbejde ved at, at skabe en ny form for religion, der så hedder klassekampen, ikke? Den skal altid gå efter flertallet. Altså, og uanset om man har et demokrati eller ej, så skal du stadigvæk have fat i flertallet. Du kan ikke få magt ved at appellere til kun til, hvad hedder, kiropraktorer for eksempel. Dem må du sgu ikke nok have. Så klassekamp, kiropraktorerne mod resten af verden, ikke? Nej, arbejderen, det er alle de der, som føler, at de ikke kan komme højere op på stigen, fordi de ikke har været privilegerede, som nogen af visse, måske andre, de føler andre er, og så videre. Og der skal de selvfølgelig holdes i den, de skal holdes i den bevidsthed. Det er det præsterne, altså de marxistiske guruer, de gør alt, hvad de kan for, det er at holde folk i den fordom, de måtte have, så frem den fordom, den er, hvad skal vi sige, guilty for den marxistiske gurus slutmål, ikke? Men det er også underligt, at hvad skal vi sige, arbejderne, den der, altså jeg har aldrig brugt mig om det der udtryk arbejderen, fordi det, altså dem der starter et firma, dem der starter en forretning, jeg kan love dig, det er hårdt arbejde. Og du står med det hele selv, altså der, det skulle da nemt nok at få et job, møde klokken 9, gå hjem klokken 5, eller hvad det nu er, og så lige trykke på uret der, og så skride igen, og så sige, nu er jeg fri, ikke? Altså, det er da ikke dem, der er arbejderne. De laver det, de producerer der noget, og så videre, men arbejderen, det er da den, der skaber firmaet, det er da den, der starter lortet op, det er den, der bruger sine egne ressourcer, og satser, og håber, det går godt, og risikerer at stå med gæld bagefter. Det er da dem, der er arbejderne, det er da dem, der knokler røven ud af bukserne, samtidig med, at de skal skudde i skoene, at det er dem, der er, hvad skal vi sige, kapitalisterne og alt det her fis, ikke? Det er det mest utaknemmelige job, man kan have, det er at være selvstændig. Nystartet selvstændig. Det er kun mennesker med en ekstrem høj moral, en utrolig grad af selvstændighed og en ret stor empati, der er i stand til at gøre sådan noget. Altså, det er alle dem, som ikke kan klare sig selv, om man så må sige, ikke? Som brokker sig over, at de er tvunget til at arbejde for en eller anden fabrik. Men hvis det er så slemt, så lad dog være. Der er ikke nogen, der har tvunget dig til at være arbejder. Du kan da starte din egen forretning, ikke? Der er ingen, der tvinger dig til at arbejde, det er, hvor du arbejder. Og det er også det, som er
de her falske moralske paroler, som selvfølgelig florerer i marxistiske og kommunistiske, socialistiske, hvad hedder det alt sammen, strømninger, som de bliver ved med at banke ind i hovedet på arbejderen, kalder jeg det bare det, så ved vi, hvad vi snakker om, ikke? For at sikre sig, at de ikke får empati, sympati for arbejdsgiveren, som de så kalder det, ikke? Det er jo sådan meget, det er sådan meget firkantet og upersonlig måde at se det på, arbejdsgiveren, arbejdstageren. Altså det der, det er sådan en kold og kynisk måde at se verden på, ikke? Det er også noget med at dele det op, sådan, det er meget sådan, den der forsøg på os, det er, at der er en højere klasse, som er ude på at udnytte dig, ikke? Arbejdsgiveren, arbejdstageren, ikke? Nå, men i hvert fald værd at, hvis man er opdraget i den socialistiske tro, hvilket egentlig er en god måde at sige det på, fordi det er en form for religion, som er blevet banket ind i krydderen på en, sandsynligvis af far og eller mor, siden man var lille barn, ikke? At prøv at se på dem, der kalder sig lederne eller moralens vogter inden for de strømninger. Hvad er det egentlig for nogle mennesker? Ikke? Hvilken respekt har de egentlig for de mennesker, de påstår, de gerne vil hjælpe? Ikke? Og når de snakker om at hjælpe, så er det altid noget med at tage noget fra nogle andre, og så give til dig, som værende den her stakkels, hjælpeløse, udnyttede arbejder, som ikke kan klare sig selv, ikke? Det synes jeg er en vigtig pointe. Så er der også den her pointe med, at arbejderen føler, at det er jo dem, der producerer, det er dem, der laver noget. Og chefen, han sidder jo bare inde på sit kontor og fedrer den af, ikke? Altså, det er mig, der... Han har jo bare købt nogle produktionsmidler, fordi han havde arvet nogle penge, eller et eller andet, du ved, altså han havde de penge i forvejen, jeg skal jo arbejde for at få dem, ikke? Han kan bare sidde der og skovle penge ind, mens jeg skal knokle for ham, ikke? Altså for det første behøver du ikke knokle for nogen. Du kan lave dit eget firma lige så meget, du overhovedet har lyst til. I øvrigt er der jo, har Danmark et ry for en af at være de letteste lande i verden at starte firma op. Det er meget muligt. Jeg vil sige, at problemet er nærmere at holde det ved lige og få det i gang. At starte en tur til Himalayas, Mount Everest top, det er sgu meget nemt at starte turen, ikke? Noget andet er at komme derop. Så det kan godt være, at der ikke er de helt store begrænsninger for at starte firma i Danmark, men det er fandme ikke nemt at få det op at stå. Men hvad var det jo tilbage til? Det var... Hvad var det? Jo, det var den der med... to sekunder. Nu skal jeg lige tænke mig. pause. Lige to sekunder. Jo, det er den der med produktionsmidlerne, ikke? At arbejderen luller sig ind i den der forestilling om, at uden dem, så vil det her firma jo gå til grunden. Altså, det er jo dem, der laver noget, det er dem, der arbejder, det er dem, der, det er dem, der laver det, der skal sælges. Altså, den, der ejer firmaet, overtager bare varen, som jeg har produceret, og så sælger den lidt dyrere, end det har kostet, og så tager de profitten, så profit maksimerer de. Så siger de, nu har jeg lavet den med, jeg har tvunget arbejderne til at arbejde til den laveste pris, jeg overhovedet kunne, så jeg kunne få det så billigt som muligt, og så prøver jeg at sælge det så dyrt, jeg overhovedet kan. Så siger jeg, profit maksimerer. Det har jeg snakket om i det tidligere podcast. Men det, der er pointen her, det er, at alle de her ting,
der er organiseret og anbragt og sat på plads og taget beslutninger om, at den maskine skal stå der. Det skal være den her slags, den skal være koblet op der. Der skal strøm, der skal trækkes den vej, der skal planlægges, hvor mange råvarer, der skal købes ind, hvornår de skal være der, hvem skal komme med dem, er der en bedre leverandør, osv. Alle de ting, alle de her millioner af små beslutninger, det er ikke noget, som arbejderen i gåsøjen ser. De ser bare, at det er da meget nemt, jeg skal da bare ding. Det kunne enhver idiot skulle da banke sammen sådan en fabrik, ikke? Nixon, biksen, kammerat. Der ligger, medmindre de har været hundehamrende svineheldige, så er der, ligger der utrolig mange beslutninger bag, og der ligger konstant beslutninger bag, om det er rentabelt, det vi har gang i her, ikke? Og alle de der ting har arbejderen jo aldrig hørt noget om, vel? De tror, at alting er så nemt, ikke? Produktionsmidlerne, det er bare nogen, man har taget ned fra en hylde, og så bare anbragt dit rum, og så værsgo gå i gang, ikke? Og der er jo ikke noget i, hvad skal vi sige, folkeskolen, som overhovedet bærer hen i retning af nogen som helst forståelse af økonomi. Jeg kan ikke mindes, jeg nogensinde har hørt nogen forklaringer i de 9 år, jeg gik i folkeskolen, faktisk gik ud af 9. dengang. Jeg ved ikke, om man kan stadig, men det gjorde jeg i hvert fald. Nogen som helst indsigt i økonomi af nogen art. Altså det eneste, vi hørte om, det var så den franske revolution, den russiske revolution, og hvis ikke vi hørte om den anden franske revolution i gaderne i 1849, eller hvornår det var, 1848, og så hørte vi om, du ved, om bankkrakket i 29 i USA, og det var jo fordi, at kapitalismen var noget lort, ikke? Så det eneste, vi fik, det var sådan set et forsøg på at manipulere os med propaganda, frem for få en indsigt i, hvad økonomi er. Så der er ikke noget i folkeskolen, der hjælper til folks forståelse af, hvad økonomi egentlig er for noget. Og det er jo ikke så mærkeligt, at der er så få mennesker, der forsøger at starte deres egen forretning op. Altså, det burde være den første tanke, den første idé, det første hovedmål, som forældre bør have med deres børn, det er, okay, hvilken form for forretning kunne det tænkes, at mit barn kunne blive god til at starte op? Det burde faktisk være grundideen i forældre, det er, hvilken forretning kan mit barn starte? Hvad er mit barn god til? Hvor er de produktive? Hvilke evner har de? Og så arbejde hen imod det. Men i stedet har alle forældre jo kastet håndklæde i ringen og så sagt, jamen, det skal staten der afgøre. De skal bare i skole, og så skal de i gymnasiet, og så skal de på universitetet, og så må vi håbe, at det går godt. Og så bare ligesom glemme alt om virkeligheden, ikke? Det er jo ikke så mærkeligt, at man ender op med at få en flok halvsocialistiske, halvfascistiske, vil jeg næsten sige, droner, der ikke forstår en bjælde af, hvad der foregår. Vel? Og som i hvert fald absolut ikke har lyst til at starte egen forretning, og nærmest, altså dem, der vil starte egen forretning, de bliver jagtet. Altså, man bliver nærmest set ned på og mistænkt for at være en pengepuger, eller altså, når man har et CVR-nummer, så er man jo per definition rig, så har man jo masser af penge. Ikke? Så det er jo ikke så mærkeligt, at forestillingen om virkeligheden, den er fuldstændig skævvredet, når børn går 10 år i en indoktrineringsanstalt med mennesker, som ikke ved, hvad fanden der foregår. Bliver undervist af mennesker, der ikke aner en bjælde om, hvad der foregår. Det er ikke så mærkeligt, at der bliver krævet mere velfærdsstat og mere, du ved, overførsler af indkomster, og alle de skal beskyttes, og alle de skal... Jamen, det er altid på bekostning af nogle andre. Der er sådan nogle andre, der skal betale mere, så bliver deres liv ødelagt, for at der er nogen herovre, der kan få det bedre. Ikke? Så... Men
men stadigvæk tilbage til indgangsvinklen her, det var, at dem, som så elsker at køre de her paroler i stilling, det er altid, der bliver altid støttet op om kommunistiske, socialistiske tiltag fra de intellektuelle. Dem, som absolut intet har produceret ude på markedet, vel? Dem, som aldrig har været arbejdere. Det er altid de der fucking universitetsansatte, kan ditten, kan datten, emeritus, my ass, som sidder og kloger sig på, hvordan stakkels arbejdere skal opføre sig. Det er altid de her kloge hoveder, som faktisk bare en fucking snyldere, der har så travlt med at fortælle de her, og hvad jeg tror, de egentlig forestiller dem som værende, dumme arbejdere, der bliver udnyttet, bliver brugt som løftestang for en flok intellektuelle, de kan få lov at leve af andre folks penge. Og det er primært dig, arbejder, der betaler for showet. Hvis du ikke er helt sikker på, hvem der betaler, så er det nok dig. Så tag og vågn op. Tag og vågn op og se virkeligheden i øjnene. Altså, der er ikke nogen præster eller politikere eller noget som helst, der er interesseret i dig som person. De er interesseret i at overleve ved at bilde dig ind, at du skal betale for showet. Så det var en lille kort historie her, så jeg håber, du kunne bruge det til noget. Og så ses vi en anden gang. Hej.